Hej, what the fucker? Kender du det, når du ikke kan få en sang ud af hovedet? Eller når du får gåsehud? Så er du ikke den eneste. Musik har eksisteret i lang tid gennem historie og kultur. Og det ældste kendte musikinstrument er 40.000 år gammelt. Men hvordan kan det være, at musik kan få os til at føle mange følelser? Lad os finde ud af det sammen. Vi kender alle sammen det fænomen, når vi pludselig hører en popsang eller en bestemt melodi, som vi ikke kan få nok af. Og typisk fremkalder det ofte indre billeder og minder, sådan som også lugtesansen kan gøre det. Men musik kan også være en del af vores identitet og fortælle, hvilken type person du er. En persons musiksmag dannes typisk i teenageårene. Vi bruger musik til at markere vores holdning og mening og fortæller, hvem vi er. I bund og grund er musik en kombination af lydfrekvenser og mønstre, der støder sammen i dine ører. For eksempel har bas i musik en stor indflydelse på mennesket. Det kan for eksempel udsætte din krop for adrenalinkick og ændre din hjerterytme. Mange mennesker oplever også endorfiner og nydelse i hjernen. Mennesker kan også opleve det i forbindelse med midler, såsom mad, træning eller stoffer. Det er vigtigt for menneskets overlevelse, og så har din krop skabt en måde at belønne dig på, hver gang du opnår det. Det sker, når dopamin bliver udløst i din hjerne. Dopamin er et kemikalie, der giver nydelse i din hjerne. På den måde føler du tilfredsstillelse, hvilket skaber intense øjeblikke af nydelse. Det er fordi vores hjerner har ikke udviklet sig så meget siden urfolket. I naturen er det meget sjældent, så derfor foretrækker vores hjerne altid dopamin. Og det er derfor, der er så meget af det i musik, og sådan bliver du afhængig af det. Musik kan skabe et stadie af nydelse, når du for eksempel lytter til din yndlingssang. Dine pupiller bliver større, og dit hjerte banker hurtigere af det. Men så tænker du sikkert, at vi mennesker ikke har brug for musik for at overleve. Det er rigtigt, men musik ændrer kemisk vores krop, og er grunden til, at vi har det godt, når vi lytter til det. Alt i alt er der mange gode grunde til, at vi har musik. Musik bruges også i forbindelse med smertebehandling, demens og søvnløshed. På den anden side efterlader musik en trang for dopamin. Og det er her afhængighed kommer ind i billedet. Musik bliver nemlig vanedannende, hver gang du tænder for det. Din krop får det rigtig godt af det. Og derfor får du en trang til at høre mere. Selvom musik kan være forskelligt fra kultur til kultur og person til person, så forbliver de kemiske effekter altid det samme for den menneskelige krop. Musik er derfor altid forbundet med lykke. Hvad er din yndlingsmusik lige for tiden? Læg dit svar i kommentarfeltet. Tak fordi du så med.